Nikolaj, det er ikke sjovt, det ved du godt, ikke? Det er meget sjovt. Hold din kæft. Det er godt. Dab! Det er så ikke for mig. Hvad er der for dig? Det er ab. Hvad er det? Hallo, du er snusse fra din bror. Hvem? Nej. Til hvad? Hvad er det, du taler om, mand? Jeg havde de der små børn som dig. Som dig. Hvad er der dig, mand? Ja, dig, mand. Jeg ved. Ja. Kom. Jeg ved jo, at du græder. Det er så godt. Okay. Det er ikke sjovt. Hvad sagde du? Græd. Er det ikke sjovt? Nej. Det kan være med, at det er så meget tiden, mand. Hvorfor? Fordi det ikke er sjovt. Jo, det er. Jeg siger det til Baba. Vent og se. Det ser også til Baba. Hvad vil du sige? At du disser mig. Ja, jeg disser dig. Det synes det er Helen. Som om jeg kender en, der hedder Helen. Er vi så? Rej, du kysser. Hold din kæft. Hvorfor den er så art? Den var god hælde. Handtriksen virker altså. Hvilken lorte pissetricks er det, du taler om? Hældertrik. Hvilken Helen? Jeg har aldrig hørt eller set en, der hedder Helen før. Hallo. Hende program hedder Shar. Nu Shar. Fordi du har meget Shar. Det er derfor. Det er derfor, du hedder Shar. Mm. Du skal tage på hendes.